det den 18. december. Er I klar til at åbne lågen? Det var godt, børn. Er du også klar, Billy? Risengrød. Kan du finde posen med grødris, Billy? Det var sandelig hurtigt, Billy. Men hvad er det, du laver? Ej, nej, Billy. Risengrøden kan ikke spises sådan der. Hvad? Man skal jo først koge risene med mælk, og senere servere dem med kanel og smørklat. Det ved du da, Billy. Se, nu igen, børn. Nu laver Billy vist sjov med os. Put du nu grødrisene ned i juleposen, så bliver julemanden glad. Kan I så have det godt, til vi ses i morgen, børn. Og rigtig glædelig jul. Hjælp Billy igen i morgen, så julemanden også kan få gaver til jul.